Nei, jeg skal ut på den ut. Party! Hvad er det? Det ved jeg ikke. Men det lyder måske meget sjovt. Ja. Det er bare for at det der med party, det kan vi forvejle af, du godt lide. Så vi har en ny track til jer. Især til dig. Ja, dig. Ja, dig, party. Vi gør dine party. Lidt anvold til maven er i gang. Fylde glasset op, fester ikke som lam. Klar nu til at gå amok. Vi stopper ikke, så ryst din krop. Sætter lidt lemon Bacardi. Lidt rest til at være uartig. Så lad mig se dig blive lidt naughty, naughty. Hånden op for blondie, blondie. Fester lidt som dum, dum. Drikker dit, jeg er ikke stum, stum. Fyr den op og tram lidt bum, bum. Jeg er nasseprint, sæt i gear. Klum, du ser mig til fest. Ras i min hånd, dit alkohol er væk. Dit alkohol er tom, du ser jeg væk. Du har endt i din lom. Når jeg fester, fyr jeg bom, bom. Chiller mix, rum og flex og sådan. Sådan hælder din kop, nu det er den gone. Blæs det godt, penge jeg har none. Du får tæt, så rør min gun, gun. Skud til klokkefester. Skud til Ivan. Skud til pølsefester. Skud til Pigimon. Skud til Mike and T. For motherfucking. Kom med det. That outlaw. Tømmer jeg hele kassen. Alle damer her har klasse. Liderlige piger klar på en masse. Rolig skatter, ikke stress. Vi skal nok nå til det sjov. Først når festen begynder at koge. Kom i skatter, vis din patte. Først nu er fatter din naboens dat. Går hurtigt videre til den næste. Lad mig feste videre med den bedste. Sved på min pande, alkohol i mit blod. Kan kun se din røv, så vis din metode. Gnider din røv op i min lår. Tiden står stille, selvom det går. Starter bare med et lille slik. Bagefter kan du passende suge på min pik. Du er en af de damer, der er nem at få. Men du kan stadig få min pik, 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 pik op og stå. Så jeg har kun én ting at sige, og det er ryst, ryst, ryst din røv. Ryst din røv, ryst, ryst, ryst din røv. Lad mig se dig ryst din røv. Ryst, ryst, ryst din røv. Lad mig se dig ryst din røv. Ryst, ryst, ryst din røv. Igen. Ryst din røv. Vi har en ny en til drengene. Vi synes, det er lidt for tynd, at vi ellers skal shake booty og ikke skal gøre noget. Tag bukserne af, tag pikken frem og gør, hvordan bare det afgår.